Velkommen til Processing lektion 4. I denne lektion skal vi lære om Void, som er en meget udbredt måde at skrive programmer, der omhandler animation og interaktion. I vores tidligere eksempler har vi arbejdet i static mode, det vil sige at Processing starter med at køre linje 1, og så kun kører dit program igennem én gang. Når man bruger Void, kører Processing i continuous mode, der gentager programmet flere gange i sekundet. I Void starter programmet med at køre den del, der kaldes setup, som bestemmer de overordnede ting ved programmet, der ikke skal ændre sig. Derefter starter den del af programmet, der hedder draw, og den del gentager Processing mange gange. Hver gentagelse kalder man en frame, ligesom en filmrulle bestående af flere frames efter hinanden. For at illustrere, hvor mange gange i sekundet programmet bliver gentaget, bruger vi systemvariablen frameCount, der tæller hvilken frame vi er nået til. En systemvariabel er en variabel, som Processing har reserveret til at indeholde en forudbestemt værdi. I framecounts tilfælde vil den altid indeholde lige nøjagtigt, hvor mange frames der er blevet afspillet, og derfor vil den altså også ændre sig hver eneste gang, der er en ny gentagelse. Start med at åbne Processing og skriv med. Vi starter med at skrive setup-delen af Void, og den skrives sådan her. Void setup, parentes, slut. Og her skal man huske, at vi ikke skal have noget semikolon for en gangs skyld. Så laver man en åbne tuborklamme og en lukke tuborklamme. Inde i den her Void setup del, der skriver vi så size og vores background. Efter setup delen skriver vi Void draw, åbner med en tuborklamme og lukker med en tuborklamme, og inde i den skriver vi println frameCount. Og her skal man huske, at C'et i frameCount skal være med stort, og husk semikolon, og tryk play. Tallet hernede i konsollen er hvilken frame vi er nået til, og vi kan altså se, at vi kommer igennem over 200 frames på 5 sekunder. Nu vil vi gerne lave et program, der tegner et punkt per frame, altså en slags tegneprogram. I draw-delen skriver du point, mouse X, mouse Y, og afslutter. Tryk play. Det der sker her, er at vi tegner en prik i det punkt musen er i for hver gang vi har en frame. Det er fordi mouse X og mouse Y er systemvariable og hele tiden indeholder henholdsvis musens X og Y koordinat. Der kommer altså en prik for hver eneste frame vi går igennem. For at skabe en slags hale efter musen, har vi brug for, at det, der er sket i de tidligere frames, forsvinder. Det gør vi ved at lægge en hvid firkant oven på vores displayvindue i starten af hver frame, så vi har et nyt blankt lærred til netop det frame. For at det, der er sket i de gamle frames, ikke skal forsvinde med det samme, laver vi det lærred halvgennemsigtigt, så de forsvinder i løbet af ca. 4-5 frames, og på den måde efterlader en slags hale efter musen. Skriv med oppe øverst i vores draw-funktion. For at fylde hele lærredet starter vi vores rect i punktet 0,0, altså displayvinduets øverste venstre hjørne, og skriver derefter de to systemvariable width og height, som simpelthen gør, at vores firkants bredde bliver lige nøjagtig displayvinduets bredde, og højden bliver lige nøjagtig displayvinduets højde. Altså dækker displayvinduet. Derefter giver vi vores lærred en farve. Jeg vælger hvid og skriver 40 efter, for derefter at få en slags gennemsigtighed. Hvis du har lyst til at have en anden farve end hvid, skal du bare indskrive de to andre i vores RGB her efter de 255. Tryk play. Som du kan se, skaber den en slags hale efter musen. Hvis vi godt vil have, at de her prikker, vi laver, skal være lidt større, kan vi gå ind og skrive stroke weight foran vores point. Stroke, som altså er kant, gør, at de bliver større. Sådan der. Nu vil vi gerne lave et program, der kan få punktet til at bevæge sig af sig selv, og til det skal vi bruge et meget anvendt element i programmering, en if-sætning.
En if-sætning bruges til at få programmer til at foretage handlinger, når forskellige conditions, tilstanden på dansk, er sande. Hvis vi for eksempel skulle oversætte situationen biltur til Jylland til et program, vil programmet skulle indeholde en række if-sætninger for at udføre opgaven tilfredsstillende. Det kunne for eksempel lyde: hvis du er ved at løbe tør for benzin, så se efter en tankstation. Her er løbe tør for benzin den tilstand, som programmet hele tiden vil tjekke, og i det øjeblik, det er tilfældet, vil den udføre handlingen, altså lede efter en tankstation. Et andet lidt anderledes eksempel kunne være, at Lise skal på diskotek, og i det øjeblik, hun står ved dørmanden, står hun reelt i en slags if-sætning. Hvis Lise er over 21 år gammel og har husket sit billed-ID, så må hun komme ind, eller skal hun gå hjem. Her er der et nyt element i if-sætningen, noget Lise skal gøre, hvis hun ikke kan komme ind. Det kaldes i forbindelse med if-sætninger for else. I programmering af en if-sætning opbygges sådan her. Jeg skriver if, parentes, tilstand, tuborgklammen, handling, hvis tilstanden er sand, else, handling, hvis tilstanden ikke er sand.